Skønhedens ø. Det er det tilnavn, Korsika har fået blandt de mange fremmede, der er kommet til øen gennem tiderne. Fra etruskerne og grækerne for tusinder af år siden, til italienske bystater, saracenske sørøvere og franske kolonister, og nu turisterne. Alle er blevet betaget af Korsikas skønhed, af maden, af kulturen, af beliggenheden. Men ingen har formået at besejre den korsikanske egenart. Der er noget romantisk over Korsika. Denne fantastiske ø mellem Frankrig og Italien. Et lille hjørne af Europa, hvor tiden på godt og ondt er gået langsommere. Korsika er som en stor bog, hvis blade et efter et afslører sine mange forskelligartede hemmeligheder. De knejsende tinder og det azurblå hav. Markiens mange farver og dufte. De dybe kastanjeskove med de sorte grise. De sølvblå olivenlunde. De rene hvide strande og små skjulte vige og bugter. De små landsbyer, der putter sig ind i terrænet eller ligger majestætisk på bakketoppene. Og menneskene ikke mindst. Et særligt og stolt folkefærd, der gerne byder fremmede velkommen, men på korsikanernes præmisser forstås. Ruby Rejser er stolte af at være det første danske selskab, der i 1984 startede med at arrangere rejser til denne helt specielle ø. Du kan vælge mellem vandreferie, cykelferie og dageferie, mellem camping, lejligheder og hotel. Du kan flyve med vores direkte charterfly eller køre selv. Korsika er vores største rejsemål, og mulighederne er mange. I højsæsonen har vi danske guider flere steder på øen, der kan hjælpe dig med at tilrettelægge din ferie. Vinago der, 1657, så vi er små 10 minutter for sent. J'ai vu jeudi, je descendais avec le train de marchandises. Tu l'as vu le petit? Non, le petit tu l'as vu. Le grand. Mais l'autre, le grand. Miko. Toi tu dis le grand Miko, celui qui va chercher la balle et les pierres. Non, pas celui-là. Ah, il y en a un autre, un petit. Il a eu aujourd'hui. Den legendariske korsikanske togbane skærer sig gennem bjerge, bestiger bakker og snor sig langs floder på sin vej hen over Korsika. Med sine 38 tunneller, 34 viadukter og 12 broer var togstrækningen en kæmpemæssig forbedring af infrastrukturen, da den blev bygget i slutningen af det 19. århundrede. I dag er det en langsomlig og uforglemmelig smuk ramme om en dagsrejse gennem den fascinerende korsikanske natur.
jeg ikke godt gå hen på den? Ja, 2 stykker. Kan du ikke slå dig på den der maske? Ej, eller? Ej, nu er den her. Der var det. Der var 3. Ja. En af de mange muligheder, en ferie på Korsika rummer, er en vandretur i de fascinerende bjerge. Du kan enten tage på vores gruppevandreture, vandre på egen hånd, eller som her, tage på en af vores dagsudflugter med piknik. Hvem var det, der skulle med på den lange... Så lidt pålæg der til den lange. Det der her. Ja. I de dybe dale og på de højeste tinder kan du opleve stilheden og vildskaben i ophøjet ensomhed, langt borte fra isboder, trafik og turister. Bjergene fæster sig i hukommelsen på grund af deres mange forklædninger. De viser sig som sneklædte toppe, som forrevne klipper med rødgylden skær, eller bliver til bakker, der dufter af den altfavnende marquis med de mange krydderier. Heroppe på toppen, der er der sådan en cola-automat. En af dem, der bruger rigtig meget strøm. Ja. Nej, det var det, du sagde om. Jeg byggede ham midt den anden dag. Verdens højeste bjerg op på Mount Everest. Og ovenpå deroppe, der har de plantet sådan en cola-automat. Den står helt oppe på toppen. Og de skubber stadigvæk en byskål op. De er på vej til. Det er løgn. Tror du det? Skal vi gå lidt videre? Ja, lad os det. Inden vi bliver kolde. Nej, det ved man ikke. Korsika er et af de bedste vandreområder i Europa. Og vandrer du på egen hånd, kan du finde lette og ukomplicerede stier, eller du kan gå på GR20, en 10-dages vandretur på en af Europas sværeste vandreruter. Balagne kaldes Korsikas frugthave. Med bjergene bag sig ligger byerne Calvi, Agaiola og Île Rouge med attraktiv adgang til havet. Île Rouge er en af Korsikas mange indtagende byer med sit charmerende torv og sin smukke strandpromenade midt i byen. Île Rouge blev grundlagt af nationalhelten Pascal Paoli. Den skulle være en handelsmæssig modvægt til byen Calvi, der var under Genovas herredømme. Paoli levede sin ungdom i Italien, og det er sikkert grunden til, at byen er inspireret af datidens italienske byplanlægning. Midt i byen ligger også den store kirke, hvor der næsten hver dag afholdes store og små messer for bestemte afdøde personer og for slægtens forfædre. Foran kirken på Place Paoli fordriver byens ældre mænd tiden med det allesteds nærværende bullespil. Den overdækkede torvehal bugner hver dag af friske fisk og grøntsager. Med gode skinker og pølser fra de fritgående dyr i markien, med honning, brændevin og krydderier, og med mange andre korsikanske specialiteter. Som en forkrøblet og knortet egekæp
fra den korsikanske markis bugter vestkysten sig. Med sine majestætiske klippekyster, små idylliske sandbugter og røde bjerge. Bjergenes storhed og det blide kys af det azurblå havsbølger sætter sig i dit sind som en erindring om en uudslukkelig skønhed. Midt på vestkysten ved Portoflodens udløb og klemt inde mellem den stejle klippekyst og de røde bjerge ligger Porto. Den lille imødekommende by er et perfekt udgangspunkt for at opleve vestkysten. Til at finde de små bugter med sandstrande, til at vandre i de røde bjerge og til at opleve det fantastiske bagland. De høje Bavella-bjerge skråner ned mod havet på Korsikas sydkyst. Sammen med de mange smukke korkege giver de øens sydlige del den specielle præg. Kysten er med dens vilde skønhed og små naturlige laguner en helt særlig oplevelse, og indimellem dukker Bounty-strande op, der kunne slå de fleste karibiske i mageløs skønhed. Den lille by Solenzara har en enestående beliggenhed ved udmundingen af Solenzara-floden, og noget bedre sted at begynde sin udforskning af Sydkorsika findes ikke. Byens campingplads ligger med direkte adgang og udsigt til den smukke, børnevenlige strand. Kap Kors er øens nordlige spids, der som en finger peger på det Norditalien, området engang var underlagt. Kap Kors har øens mest øde og ugræsfri landbrugsland. Her har befolkningen overlevet på nøjsomhed og slid, og herfra får du de bedste af de gode korsikanske forår og gedeoste. Tag turen af den smukke vej rundt om halvøen, med havet til den ene side og bjergene til den anden. Inde midt på øen, mellem bjerge og floder, ligger den gamle hovedstad Corté, der med sine små snørklede gader, et nyrestaureret citadel og hyggelige caféer er en af de mest spændende byer på Korsika. Corté bliver af mange korsikanere opfattet som det ægte Korsika, ja næsten som selve Korsikas sjæl. Det var her nationalhelten Pascal Paoli i 1755
udråbte Korsika som verdens første moderne demokrati. Selvom der kun er knap 7.000 indbyggere i Corte, har den som den eneste på Korsika et universitet. Det er noget, der sætter sit præg på gadelivet, og efter middagspausen vrimler byen med unge på vej tilbage til skolebænken. Og imens må byens gamle mænd tage sig af livets mere alvorlige problemer. Se certi danno smenticado Oi aria tidiado Língua mia di olho canta Ma poi t'as pas contré quoi? Perché ne venga a parler? Língua mai non ti lagni Anche sendo renegada Da certi dovioli Corte huser et fint nybygget museum, der fortæller om øens og folkets historie. In 35 di lo secolo XVIII di gennaio fu pigliata decisione la consulta di un gruppo patriotto di adottare l'emblema della nazione bianca e nera di l'uomo stampato. Korsika har ikke spillet nogen stor rolle i verdenshistorien. Måske lige bortset fra, at det var her Napoleon Bonaparte blev født. Ikke desto mindre har øens strategiske beliggenhed gjort den umådeligt interessant for alverdens fremmede magter. Og det bærer øen præg af den dag i dag. Korsika har levet en omtumlet tilværelse som kastebold mellem de forskellige stormagter i Europa. I tider med stor uro ved kysterne har befolkningen forskanset sig i de små byer oppe i bjergene. Det hårde liv og de ufremkommelige egne gav grobund for det såkaldte bandituvæsen. Oprørere og banditter gemte sig i Makien, som er den lave, tætte bevoksning i bjergeegnene. Gennem tiden har deres kamp mod den udenlandske overmagt fået næsten Robin Hood-agtig status. Der er stadig en væsentlig national bevidsthed, og korsikanernes ønske om selvstyre og anerkendelse er stort. Det gør, at forholdet til den centraliserede franske statsmagt tit slår gnister. Tag ud og dyk alene eller sammen med børnene. Vi ligger og dykker på en bækbrud herovre. Vi kan ikke få den til at komme frem. Leg en bil et par dage og nyd egnen og den smukke natur. Eller oplev den på cykel eller måske til fods. Tag med toget til en af områdets gode restauranter. Eller slap af på stranden og nyd sydens sol. Korsika indbyder til opdagelse. Skønheden har mange udtryksformer, og på din ferie kan du kun nå at opleve små bidder. Med en bil fra lufthavnen og hoteller flere steder, kan du på en uge selv sammensætte din oplevelse. Dit eget Korsika. Der er rig mulighed for udflugter og ture i områderne omkring vores forskellige campingpladser.
Jamen, jeg tror, vi alle sammen har fået noget i glassene, og så vil jeg gerne byde jer rigtig hjertelig velkommen til Korsika. Rigtig god ferie. Skål. Vores fællesskab er uformelt. Vi tror på, at de største oplevelser kommer, når du lader din egen nysgerrighed styre din færden. Men vi hjælper gerne til. Og på vores faste pladser i Porto, Calvi og Solenzara har vi hele højsæsonen danske guider. De kan hjælpe dig med idéer til udflugter, aktiviteter, indkøb og restauranter. Hvad enten du bor i dit eget telt, et udlejningstelt, en mobile home eller en bungalow. Ja, den er godt nok lækker, når den kommer op her og så ned her. Kom se, der kommer en dreng ude siden her. Har du med dreng? Ja, vi har det. De har hit på hinanden. Vi må være nogenlunde samme alder. De var lige så træt ud i går aften, som vi. Ja, de var møre. Det var Korsika byder på mange hyggelige familiedrevne hoteller og mindre lejlighedsbyggerier. Efter 20 år på Korsika nyder Ruby Rejser den tillid hos korsikanerne, der gør os fortjent til at tilbyde vores gæster en personlig og lokalt forankret ferie. Addio mamma Teresa, tutto non c'è di gran valore, risentuta e la decenza, in questi luoghi di valore, così mai io fu la doluta, in cittadini e Calcutta. Bag de høje mure for foden af klostret Korbara står et mimosetræ. Omkring træet en have, i haven et hus. Fra vinduerne og terrassen glider blikket ud over Balagne, Korsikas nordvestlige hjørne, med oliventræer så store, seje og knudrede som tiden. Der sad vi først og vejrede øen. Sidenhen, da vi efter rundrejsen kom tilbage til mimosetræet i haven med huset bag de høje mure for foden af klostret, groede der tegninger frem i det vælvede underrum, mens ord satte sig som runde røde bær på kirsten, plukbare. Vi vidste godt, det ikke var paradiset, men ved jo så meget. Således skrev Jacques Berg og Des Asmussen i deres fortræffelige bog Korsika, en ø. Contribuzione e tenerezza, lottando per la vincita, sempre in brama di salvezza, per tutti questi segita, era la doso la ricchezza. Hen mod aften lukkes sidegaderne i El Rus for al trafik, og restauranterne sætter borde ud. Måske skulle man slutte dagen med et kilo muslinger hos Christian på Desgal. El Rus betyder den røde ø, og netop de to røde øer ud for kysten er byens vartegn. Tag dig ud en aften i solnedgang, eller en morgen før solen står op, og se de smukke røde sten spille i det skiftende lys. Mere betagende bliver det ikke. Cerca d'uno buchinosa, solo stasera so good davanti a te, oh felice e corce d'una vez, dimmi 20 anni perdi quassù, un sole rosso di grande gioventù, parla di voi.